Vi er ved Sangstrup og Karlby Klint på Norddjursland. Og noget af det helt specielle ved de her kalk- og flintformationer er, at der er fossiler i. Selve kalken er i og for sig skeletter af gamle koraller. Men altså, man kan også finde smukke forstenede dyr fra et forhistorisk hav. Udover det, så er det jo faktisk noget af det nærmeste, vi kommer til klipper i Danmark, bortset fra Bornholm. Og Møns Klint. Og i forhold til Møns Klint, der er det faktisk samme formation, men den strækker sig sådan en linje i den danske undergrund og går også op her til Djurslands østkyst. Hvis man kigger ind i nærbilledet af klippesiden, der hvor den ikke er skyllet, overfladen ikke er skyllet væk af havet, så kan man faktisk se sådan en struktur, hvor man aner nogle rørformationer, der er simpelthen rester af et eller andet ormeagtigt dyr, der er forstenet. Det heroppe, det kunne være noget af et forstenet søpindsvin. Der findes også meget pænere stykker her. Hvis man tager en hammer med, så kan man selvfølgelig slå stykker rent, men omhu. Altså, her ser vi ravne ned gennem klinten, og hvad vejer den ton? Den dims, der falder ned her, hvis den bliver belastet på et eller andet tidspunkt. Så en vis forsigtighed. I dag er der lavvand, så man kan komme ind i nogle bugter, som ellers ikke er tilgængelige. Der er sådan en mini-strand her, som vil være lukket af ved højvand, hvor man kun kan komme til i vade og eller i båd. Men som sagt, lavvand i dag. Der er hule ind. Det er der gråt. Faktisk et pænt stykke ind, i hvert fald 2-3 meter længere, end kameraet er til her. I dybden er den vel alt i alt 4-5 meter, og dem er der nogle stykker i her. Deroppe, der er der et fossil. Jamen det er nok et million år gammelt knust forstenet. Søpindsvin. Man finder de her klinter ved at plotte grenår ind, som ligger midt på den djurske østkyst, og så kører man en 10-15 km nordpå derfra til Hjembæk, en lille flække, og der ligger Karlby og Sangstrup klinter. Den i det fjerne dernede, det er Sangstrup klint, og den strækker sig nogle kilometer, og så har vi Karlby Klint heroppe, og imellem de to klinter er der en bugt. Alt i alt, jamen, det kan man selvfølgelig se på et kort, men altså mit umiddelbare gæt, det er, at der er en 5-7 km klinter. Og hvad er højden? Der er ikke noget at skrive hjem om i forhold til Møns Klint, men man har fornemmelsen af klæver. Er der en 10-12 meter lige her? Og flot er det. Noget, der minder om klipper i Jylland her. Altså der, hvor det jo selvfølgelig er mest interessant at kigge efter fossiler, det er i det nynedskredende. Såsom her, der er et parti, der er røget ned. Og ikke noget at blive skyllet væk af havet endnu. Og det samme gør sig gældende herfremme. Altså, så kigger man dels ned i de klumper, der ligger nede på stenstranden, og så dels op i klinten, som er nylig blot lagt efter snesevis af millioner af år.
sådan et sted som her, kan man ofre lidt ekstra opmærksomhed. Den lidt misfarvede side der, det er relativt ny nedskredet. Ikke overrendt, hverken for folk, der er ude efter fossile, eller folk, der vil ned og fange efterårshornfisk eller andre hornfisk, eller hvad der ellers måtte findes af dejlige ting at fange i dette skønne Kattegat.